Danmark og Tyskland blev i 2008 enige om at etablere en fast forbindelse over Fehmarnbelt. For at kunne etablere den faste forbindelse, kræver det en gennemgribende udbygning og opgradering af den eksisterende jernbane mellem Ringsted og Holeby på Lolland. Målet med at opgradere jernbanen er, at vi kan få reduceret rejsetiderne, og vi kan få flyttet noget gods over på jernbanen. Når Ringsted-Fehmarnbanen er parat til at blive koblet på den faste tunnelforbindelse under Fehmarnbelt, bliver den en del af en vigtig transportkorridor, der får Europa til at hænge sammen fra nord til syd, og som har stor betydning for EU. Den giver et stort løft til danskerne, til de mange rejsende over landegrænserne, til godstrafikken og ikke mindst til miljøet og klimaet. Den vil også bidrage til udvikling af hele regionen og især Sydsjælland og Lolland Falster. Når vi begynder at køre med eltog på strækningen her, så er det jo langt mere miljøvenligt end de dieseltog, der kører nu. Men det betyder også, at hvis vi flytter passagerer over i togene og gods over i togene, så er det klart, at vi kan aflaste miljøet for meget udledning af CO2. Siden 2013 har en lang række anlægsaktiviteter været i gang. Mere end 100 broer er blevet revet ned, ombygget og gjort både højere og bredere for at gøre plads til et ekstra spor og kørestrøm til de kommende eltog. Flere steder er det eksisterende spor flyttet og skarpe kurver rettet ud. Den største kurveændring ligger lige nord for Glumsø, hvor sporet er blevet trukket 200 meter til siden. Et større antal vejanlæg er ombygget. Udover de nye anlæg skal en stor del af den eksisterende jernbane opgraderes, blandt andet ved udskiftning af skinner på store dele af strækningen. Ny sporkasse, etablering af dræn langs banen og flytning af kabler i undergrunden. Desuden skal flere dæmninger forstærkes for at tillade en hastighed på op til 200 km i timen. Banedanmark har bygget en helt ny dobbeltsporet jernbanebro over Masnedsund, hvor sporet derfra bliver ført hen til den nye Storstrømsbro, som Vejdirektoratet bygger. Banedanmark bygger også en ny jernbanebro ved Kong Frederik den 9.'s bro over Guldborgsund, der forbinder Falster og Lolland. Vordingborg station er blevet ombygget omfattende, ligesom de øvrige stationer på strækningen ombygges med blandt andet gangbroer med trapper og elevatorer. I Holeby på Lolland bygges der en helt ny station, og miljøet omkring stationen udvikles. Stationen bliver det sidste stop i Danmark, inden toget fortsætter mod tunnelen under Fehmarnbelt. I dag kører godstrafikken med jernbanen via Jylland fra Hamborg over Kolding til København. Når vi flytter godstrafikken herned til Fehmarnbelt-forbindelsen, så vil det være muligt at frigive noget af kapaciteten på jernbanen, specielt over Fyn til Ringsted, så der kan køre flere passagertog mellem København og Fyn og Jylland. Hele Fehmarnbelt-projektet er Danmarks største infrastrukturprojekt med et samlet budget på over 62 milliarder kroner i 2015-priser. Opgraderingen af Ringsted-Fehmarnbanen finansieres af AS Fehmarn Landanlæg, et datterselskab under Sund & Bælt med støtte fra EU. Samlet set, når projektet er færdigt, så har vi opgraderet jernbanen hele vejen fra København til Lübeck, og det er en strækning på 280 km, som virkelig giver et gevaldigt løft for jernbanen.